Jeg står her ved Golgata. Jeg kan se, at vi er i gang med en korsfældelse her. Det er jødernes konge, Jesus. Er det rigtigt, at du er død? Ja, det er han. Jeg står her ved Jesu grav. Nogle kilder har fortalt mig, at Jesus er opstået for de døde. Det vil jeg nu gå ind og se, om det egentlig er sandt. Jeg kan ikke se noget. Men hov, det er det her. Er du Jesus? Nej. Hvem er du så? Jeg er en hulemand. Jeg skriv nu med dig, mand. Jeg står her ved graven igen. Men nu har jeg så fundet Jesus, som forhåbentlig er den rigtige Jesus. Er du opstanden fra de døde? Ja, jeg opstod her i morges. Hvad tid? Lige da solen stod op, og været 7-tiden. 6-7-tiden måske. Men hvordan kan du egentlig lade sig gøre? Ja, men det er fordi, at jeg er verdens mægtigste mand. Hokus pokus. Du fremstillede en idiot. Ja, der må ikke sætte det denne gang. Nej, skriv nu lidt. Det er bedre i går. Ja. Nå, tak skal du have. Ja, det var det slut. Det der var TV2 Zulu News. Simon Simonsen. Kan man også parkourmesteren. Jeg står her ved graven, og jeg har fundet en mærkelig læsning. Er du en engel? Ja, jeg skulle lige have en joint, inden jeg skulle hjem. Gør I altid sådan noget? Nej, men det er her, jeg kan få det. Må I godt det for Jesus? Spørger man ikke om. Tak. Er jeg på? Ja. Jeg står her ved Jesu grav. Nogle kilder har fortalt mig, at Jesus er opstået for de døde. Nu vil jeg gå ind i graven og se, om det egentlig passer. Hey, hvem er du? Jeg er en hulemand. Hils ham med dig. Hey, hvem er du? Jeg er en hulemand. Patrick, du så. Jeg finder det eller også. Jeg står her ved Jesu grav, og jeg har fået fat i en efter sigende skulle være en engel. Er du en engel? Nej. Jamen, hvad er du så? Jeg er en hulemand. Det kan man også godt se. Godt nok grim. Jeg har så fundet Jesus, som forhåbentlig er den rigtige Jesus. Men er det virkelig sandt, at du er opstået for de døde? Det er det da. Jeg er verdens mægtigste mand. Kan du bevise det? Ja, jeg er verdens mægtigste mand.